Hej, denne video er del 2 af, hvordan jeg vil lave min elinstallation, hvis jeg skulle bygge et nyt hus, så den er forberedt på smart belysning. Du kan se del 1 herop i et link, hvis du ikke allerede har set den. Så jeg vil adressere nogle forskellige ting, der er blevet kommenteret på min forrige video. Det første, så var det hårdt for nogle få personer at se videoen på højkant, men det var jo lige netop, så jeg kunne gå ind i applikationen for Hue Essentials og vise det på en måde, så folk, der så det på en mobiltelefon, stadigvæk kunne se, hvad der foregik. Og så for at jeg kunne bruge mit selfie-kamera i starten af videoen. Men ellers, lad os adressere nogle andre ting. Så hovedsagen, hovedpointen i den video, det var at få lavet sin installation i rør. Masser af rør. Og der var en enkelt, der kommenterede på, på det. Det første, det var, at det ville være en hel del dyrere at lave installationen i rør. Og det er også ganske rigtigt, at upfront prisen, det man skal betale allerførst, er selvfølgelig højere, når man laver installationen i rør frem for kabler. Men så har man jo mulighed for at ændre den senere, og så er det heller ikke så stor en katastrofe, hvis man jogger en boremaskine igennem et af rørene eller en af ledningerne og beskadiger dem, så kan man trække nye bagefter. Den anden kommentar på at bruge rør, det var at det er svært at trække ledninger i, hvis du kommer over 20 meter. Jeg skal ikke kunne bekræfte, om det er rigtigt eller nej. Ej, men jeg tror på det, fordi at sådan nogle rør her, de er jo der er noget modstand i, og det skal nok passe, at hvis du trækker ledninger så langt, så begynder det at blive rigtig svært. Det første kommentar til det, det er 20 meter. Det når man faktisk rigtig langt på, hvis man placerer sit elskab forholdsvis centralt i huset. Det næste, det er, at man kunne overveje at bruge sådan nogle her rør her i stedet for. Eller, ja, jeg ved ikke, om det er godt at bruge en kombination af det. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, man skal holde sig til den ene eller den anden type. Fordi så har du et problem, hver gang du laver overgangen imellem dem. Men øh, bruge sådan nogle... Rør her, som øh, sikkert nogle elektrikere vrider sig over, og at jeg ikke siger navnet på, fordi det kan jeg ikke jeg ved ikke lige hvad de hedder. En anden ting, jeg, man kunne overveje, det er at bruge øh, tykkere rør, fordi at hvis man ser sådan en base her, så er der faktisk til et øh, 20 mm rør i stedet for et øh, 16 mm rør. Så det var også noget at overveje, sådan så at det er nemmere at trække mere i igennem. Den næste kommentar det er, hvorfor vælger jeg og putte alting over i et øh, centralt elskab? Hvorfor putter jeg ikke tingene ind i dåserne? Øh, og det er der to grunde til. Den mest praktiske, det er, at øh, vores smalle dåser, der er der simpelthen ikke plads til mange af de ting, jeg lige nu ønsker. Og det kunne være, at det ville ændre sig senere til noget, der faktisk fyldt endnu mere, der slet ikke kan være i sådan en dåse her. Øh, ja, den kan være på den her led, men så kan kontakterne jo ikke være dernede. Den anden grund det er, at jeg kan godt lide at have alting i et centralt sted. Øh, fordi, altså Man kan jo sige, at hvis du har den her knap her, som er tænd sluk. Ja, jeg har slukket for det hele, inden jeg putter nallerne i det. Øh, hvis man ikke vil have noget smart overhovedet, så kan man jo bare tage tænd tændledningen, og så knap sammen med tændledningen over i, i dåsen her. Bare muff den over. Og så har du slet ikke noget smart. Så er det rigtig simpelt, hvis du skal sælge hus så jeg slet ikke vil have noget øh, til den næste ejer, der leger, ejer, der skal have noget smart. Men så kommer den næste kommentar. Hvorfor skal jeg bruge jeg de der fandense øh, fuga så der ikke kan være noget ordentlig elektronik i? Øh, hvorfor bruger jeg ikke noget euromateriel, som det bliver kaldt? Altså det, der bliver brugt i resten af verden, hvor et, i stedet for at. Øh, at du har sådan 63 mm, så er det på 80 mm bredt, altså simpelthen noget bredere. Og det er jo det, det hele er lavet til. Og ja, for det første, så synes jeg jo egentlig, at det danske design, det kan blive meget bedre. Jeg synes simpelthen, det er så pænt, og det jeg synes, det er meget grimt de, de bredere designs. Og jeg tror også, at rigtig mange andre tror, synes det. Jeg vil sige, at det simpelthen devaluerer gensatsværdien af ens bolig, hvis man bruger noget andet end noget, der er så smalt, som så kun er fugemateriel. Man kan jo håbe på, at der kommer nogle andre konkurrenter på et andet tidspunkt. Det næste så, det er, hvorfor bruger jeg ikke chiku-stik. Og chiku-stik, dem bruger jeg faktisk til, når at vi er nede i nærheden af gulvhøjden, altså sådan 30 cm penge over gulvet til alt muligt, man kobler op, fjernsyn og så videre, computer, altså de stik, man har rundt i boligen i, i nær gulvhøjde. Og der, der er det fint nok at bruge dem, men problemet er, at hvis du skal have dem op sammen med lige ved indgangen, så ligner de altså lort, fordi de stikker sådan ud. Så det er derfor, jeg ikke bruger dem. Man kunne jo så bruge dem med pindjord, fordi at de er med. så det, det kan man jo overveje, også for at have forskellige typer men det er jo mest det den ser jo så glad ud, ikke? Det er jo den den gladeste stikkontakt i verden, det er den danske. Så det var det. Så det blev også spurgt en hel del på produktnavnet på den her din øh, monterbar bare lysdæmper. Altså den fungerer jo i praktis, øh, på samme måde som den fra Sunricher men den er til din montering. Og det tror jeg sgu da fanden, at folk ikke kunne finde den, fordi at jeg blev ved med at kalde den øh, men det skøn, de hed jo Shai... Ja, det her, du ser her, det er et til sidst. Og det er jo samme producent, som har lavet de her drejeknapper, og jeg har også en anden video, jeg lige linker til heroppe, hvor jeg har en drejeknap til en lampe. Det, der bare problemet med dem, det er, at øh, begge de to produkter, de to drejeknapper, havde ikke øh, dokumentationen i orden på deres CE-godkendelse, eller CE-mærkning, det hedder ikke en CE-godkendelse, det hedder en CE-mærkning, fordi det er jo noget, producenten selv laver. Så det havde de ikke styr på, og det betød faktisk, at øh, for den her, den måtte tilbagekaldes, og så kom der en ny udgave med et bedre støjfilter, så de knaldte simpelthen for meget støj ud på 230 volts nettet. Det er jo ikke så fedt. Så derfor så er jeg også lidt ulden over for deres næste her. Det er sådan set det samme produkt. De tre produkter. Den her dreje, den på lampen, og den her. Det er næsten det samme. Jeg kan se, at de fungerer på samme måde med den indikator, hvordan den blinker blå osv. Så jeg vil egentlig håbe på, at Son Richard, som har styr på tingene, at de kommer med noget til din montering. Det kunne være, at man skulle sparke til dem og sige, at det var nok var en god idé at have den her til din montering. Det kunne også være fedt at have den anden her til, til din montering. Men anyway, folk spurgte om, øh, hvor man kunne købe dem henne, og jeg har købt dem hos ledpærer.dk. Den er også på smart.dk. Jeg tror, der er en vis sammenhæng mellem de to firmaer. De er i hvert fald enige om, at de begge to skal koste... Øh, de begge to er enige om, at den skal koste 499. Inden jeg, inden jeg, bestilte den her, så snakkede jeg også med ledhome.dk, om de ikke kunne øh, sørge for at bestille sådan nogle her hjem fordi jeg kunne jo godt regne ud af, hvem producenten var. Det er jo sådan noget, de her webshops prøver at skjule. De vil jo helst ikke vide, hvem den at det her, hvem den rigtige producent er. Ikke? Og, men det kunne jeg jo godt regne ud, bare ud fra produktnavnet, at det var samme producent som dem her. Så jeg fik et idé home til at også bestille nogen hjem. Og de siger, at de, vil, de kan sælge den til, til 399. Lad os, lad os nu se. Det er jo ikke noget... Ja, det er jo ikke noget jeg kan love. Øh, men øh, jeg synes i hvert fald det er godt at få lidt konkurrence, fordi at 500 kroner for sådan en basse her, synes jeg måske lige lige var til den høje side, især når det er fra sådan et øh, pangel firma her som øh, ja, jeg har fået videre al i at de får rigtig mange af dem her retur, øh, så, så det er ikke den bedste kvalitet foran til sådan ridge. Så det var de vigtigste ting jeg vil igennem der. Så jeg tager bare lige og jeg endnu en gang. Det er nok her, de fleste begynder at flade videoen. Men øh, lige lige demonstrere endnu en gang om, hvad fanden det er, jeg har lavet. Så hvis vi ser hernede, så går der de tre ledninger til en ganske almindelig stikkontakt ind. Og de går så ud til en ledning herover, som jeg ikke har sat til noget. Fordi at imens jeg ruder rundt med det, så var det sgu rart, at jeg ikke fik stød, hvis jeg kom til at lige at putte fingeren på her. Men altså, den her kunne jo gå videre i en juletræskæde, rør videre til den næste stikkontakt, til den næste kontakt. Det er sådan set lige meget. Den var ikke en del af installationen. Eller hvad skal man sige? Den her, det er 230 volt installationen. Det her, det er svagstrømsinstallationen. Måske alt efter, om det er svagstrøm eller stærkstrøm, man bruger til at drive sine kontakter med. Og det var der også lige en, der kommenterede på, at jeg fik sagt, at man ikke måtte blande stærkstrøm og svagstrøm i samme rør. Men man kan få nogle bestemte kabler, Øh, som øh, jeg kan link til i beskrivelsen, hvor man godt må gøre det, men øh, så begynder det at skulle blive noget trængt i røret, så der kunne det godt være, at det var dem her, man skulle have. <laughs> men øh, der går altså sådan fire ledninger til den her. Den ene, det er faktisk en fase, øh, og den anden, det er så, hvad skal vi tage? Den ene del af den tændledning, pulsledningen, skal vi kalde den pulsledningen? Det er, eller styreledningen ledningen. Åh her, der er sikkert nogle elektriker, der roterer over min navngivning nu. Det er i hvert fald den hvide, der går over til, til lysdæmperen. Det er den, der styrer den lysdæmperen. Hvor den sorte, det er tændledningen her, der så går over i stikdåsen. Og der er også nogen, der kommenterede om, at man selvfølgelig skulle have fase på stikdåsen. Og selvfølgelig skal man det. Altså der skal jo, der er jo fem, øh, der er jo fem udtag i, så, i sådan en base her. Og jeg foreslår, at man bruger dem alle sammen, det var der den, så jeg kan lige tage den ud. Det kan vi ikke have. Se, det er sådan, man ikke gør. Fik jeg har sagt, at jeg ikke klipper min video af princip. Enten så tager jeg dem helt om. Sådan her. Der er jo tre, nej, fem udtag i går. Og, og selvfølgelig skal man sørge for, at de alle sammen er forbundet. Så at der er neutral fase jord og to tændledninger. Og de to tændledninger, dem fører man jo så over i det centrale elskab eller det er det jeg vil gøre så man selv kan bestemme hvad fanden de skal gøre og hvor kom jeg så fra ja så vi vi havde altså tænd fase og pulsledning som øh, som går over i lysdæmperen så har vi helt separat den her Sunrich og trykknap, som har lavet om til fast installation. Der går der en common, det er det, den sorte er, common. Altså, det er den, alle de andre skal øh, forbindes med. Den, den, går over her, det er den sorte, den går selvfølgelig øh, til den, der bliver brugt til at tænde dem begge to med, hvis vi ser på den fine tegning her, ikke Så hvis man trykker den ene knap, så er der tændt imellem blå og sort, og hvis man trykker på den anden knap, så er der tændt imellem sort og grøn. Så langt så godt. Så lad os prøve at kigge på de fjernbetjeninger der, fordi at dem lavede jeg også. Øh, jeg lige lavet lidt om sådan, så man endnu bedre kan forstå hvordan man egentlig kan bruge øh, den batteridrevne. Ikke? så vi bare så alle er med så elektronikken i den her, den her og i mit øh, svagstrømstryk, det er den samme elektronik. Det er bare lidt forskelligt her er den batteridrevne og med knapper på. Her er den batteridrevne og med ledninger på. Og her er den 230 volts dreven og med ledninger på. Men det er den samme elektronik i alt sammen. Og som jeg har vist i en anden video, jeg også lige linker til her, så er der knap 1, 2, 3, 4, og så er der 5 og 6, når man trykker de her to ned samtidig, eller de her to ned samtidig. Og det udnytter i den her situation her, fordi at hvis vi ser her, ja nu er de kørt lidt igennem, jeg lige åbne lidt op her. Så jeg har holdt de samme farver, så det er nemt at, at gennemskue. Det er faktisk utroligt, at jeg har så mange farveledninger. Så de to knapper her, de trykker henholdsvis de her to knapper her. Og hvis du trykker på den øverste knap, så, trykker den, så er det det samme som at trykke de begge to ned på samme tid. Ja, ja, der kan man bare se, fordi den er batteridreven, så virker den jo stadigvæk. Og se, så hvis jeg trykker dem begge to ned samme tid, så er det det samme som, øh, som den her. Og hvis jeg gør noget her og her, så er det noget andet, som jeg ikke har sat programmeret lampen til at gøre noget ved lige nu. Men det kunne jeg have gjort, eller brugt dem på nogle andre lamper. Så på den måde så kan den ene halvdel drive den her og lad os så sige, at vi har to på en væg i går til hver sit rum. Så kan den anden drive et helt andet rum, og du skal bare have et hul igennem væggen, og du behøver kun at betale for en af dem. Så det er det skulle der ikke? Haha, jeg ønsker det. Sådan, så tror jeg, at vi har været ved at være igennem det hele. Jeg tror faktisk, at jeg vil gå endnu mere amok, hvis jeg byggede et nyt hus med at lave rør. Altså, jeg vil også lave rør hen til alle øh, vinduer, sådan så jeg kunne sætte en vinduesensor op til, om øh, den er, så jeg ved, om, den er, om vinduet er lukket ordentligt, inden jeg går ud af huset. Ved rør hen til øh, til vandhanen, så vi kan sætte en vandalarmsensor på der. Rør, rør, rør. Alle steder. Og hvis det bliver for meget med de rør, så vil jeg i mindste trække et CAT 6A-kabel, altså netværkskabel, hen til alle steder, så man har noget at bruge. Det er godt. Tak til de få, der stadigvæk har med på min kvarters lange ekstra video her. Så tak for det. Hej hej.